Her har vi Victor. Han er en glad dreng. Han går i skole, og han er på vej til time. Men ingen ved rigtigt, hvor de har ham. Heller ikke os. Se på skærmen. Her har vi Ludvig. Han er en værre en. Han kan godt lide is og søde sager, men er lidt utilregnelig. Han skal vist på lokum. Se på skærmen. Sax bomb, yeah, you're a sax bomb. You can give it to me when I need to come along. Give me sax bomb, you're my sax bomb, and baby you can turn me on. Baby, you can turn me on. Her har vi Aske. Han kan godt lide at hoppe, specielt som en kænguru. Til hverdag, der dyrker Aske taekwondo, og han har nedlagt selveste Chuck Norris. Men han er sgu lidt utilregnelig. Se på skærmen, du. Her har vi Jakob. Han er en rigtig fjummergøj. Til hverdag er han avisbud, og han er gode venner med Aske. Sammen har de nedlagt en elg på Haiti. Det var en farlig tur, synes Jakob. Se på skærmen. I love you, I freaking fucking love you. Jeg elsker dig, men elsker du mig virkelig mig? I love you, yeah, I love you, yeah, I freaking fucking love you. Jeg elsker dig, men elsker du mig virkelig? Det troede du skulle ikke lige ville ske, hva'?